Vi laver chicken wings nu. Nej, så er du sammen, Marco. Christian, vi skal lave chicken wings. Gider ikke. Du sagde selv, jeg godt magt. Bare lad mig ligge. Bare lad mig ligge, jeg er træt. Kom nu. Så er du sammen. Chicken wings. Jeg gider ikke at lide skide af det, dine chicken wings. Du må godt. Og gjorde bare min skide fjernbetjening. Jeg gider ikke at lave chicken wings. Jo, du må godt. Gider ikke. Hvad hvis det er falafel? Gider ikke. Du sagde bare ikke nej til falafel. Gider ikke have meget. Falafel? Jeg er træt. Du vil godt have falafel. Nej. Du vil godt lide falafel. Jeg ved ikke. Skal du have fjernbetjening? Ja. Okay. Hvor er det?